Bismillahirrahmanirrahim. 6 måneder før profetens død, sagde profeten foran 124.000 mennesker, at han kommer til at efterlade 2 store ting: Koranen og hans familie. Herefter siger han, hvis de holder fast i dem, kommer I ikke til at tage den forkerte retning efter mig. Siden da er muslimerne blevet enige om, hvilket udsagn der er blevet brugt. Om der er blevet sagt Koranen og min familie, eller Koranen og min sønne. Er der et bevis fra Koranen, der kan fortælle os, hvilket udsagn der er blevet brugt? Ja, det er der. Når Gud snakker til menneskerne og siger til dem, der er kommet til jer fra Allah, lys og en klar bog. Lyset har vi sagt, hvem er i går, som er imamerne, som er profetens familie. Og det, der menes med en klar bog, er Koranen. Det vil sige, at verset står sammen med det første udsagn. Så vi kan konkludere, at vi skal holde fast i Koranen og profetens familie.